Skiftet han nogle store øjne lige nu. Hvad så, Lars, er du sikker på, at du ikke lige skal have hans børste? Slet ikke sådan noget sejr sådan. Vi har det godt også, du har det i gang. Hvad er det for en film, Lars? Real Steel. Ah, okay. Det er faktisk fint nok. Få, der, sådan er sådan, at kan løfte ham. Hvis det er mig eller Lone, for eksempel, så kæstrider han nærmest imod. Jamen, du er en god kat. Forkæl kat. Ja.